Som sagt i videoen om muskulær zoneterapi 1, så er muskulær zoneterapi 2 en del af vores grunduddannelse, også ligesom 1'eren er. Muskulær zoneterapi 2 der bruger vi knap så meget musklerne, eller det gør vi, men vi bruger dem som steder, vi bekræfter ubalancer, men på en helt anden måde end muskulær zoneterapi 1. Det er to meget forskellige ting. Muskulær zoneterapi 2 er der, hvor vi inddrager den kinesiske forståelse. Det er der, hvor vi tager de her linjer, der går på kroppen, hvor akupunkturpunkterne ligger på, det vi kalder meridianer. De bliver en meget stor del af det. Muskler og meridianer hænger sammen, det skal jeg nok komme ind på om lidt. Men de her linjer, der går på kroppen, er sådan grundlaget, om man vil, for den her traditionelle kinesiske forståelse af kroppen, som muskulær zoneterapi 2 er en behandlingsform, en forståelsesteknik til. Kort sagt, så har alle de her, der er 12 meridianer, 12 primære meridianer i hver side af kroppen. De kører parallelt. Hver af de her meridianer er opkaldt efter et organ, som de har en tilknytning til. Det kunne være tyktarmsmeridianen, der sjovt nok er knyttet til tyktarmen. Det kunne være hjertemeridianen, der sjovt nok er tilknyttet til hjertet. Så er der en meridian, der hedder nyremeridianen osv. osv. Udover at de her vandløb, de her meridianer, et godt billede på dem er et vandløb, de er knyttet til de her pågældende organer, og at organet og meridianen har en indflydelse på hinanden, så kan de godt være henholdsvis i balance og ubalance individuelt. Jeg skal prøve at forklare det. Hvis vi nu vælger for eksempel en meridian, som rigtig mange af os i den del af verden, vi bor i, vil have en eller anden form for ubalance på og kunne genkende, så vil det være, vi kalder den midt-meridianen, den hedder også MP-meridianen, og på engelsk hedder den spleen, hvis man kigger på en meridian. Nu står jeg peger derovre, der, fordi der hænger meridianplakaterne. Men MP-meridianen, hvis vi skal starte med sådan at prøve at tage den som et eksempel, så vil MP-meridianen, den har et forløb på kroppen. Så det vil i princippet sige, hvis jeg har en problematik, der ligger på det her forløb, den starter på indersiden af stortåen, løber op over indersiden af skinnebenet, hen over låret, op over den nederste del af maven til ribbenskanten, slår et slag ud her til lige ved ikke så langt fra armhulefolden og slutter sig hernede under armen med sit overfladiske forløb, fordi den har et enormt indre forløb. Fordi man kan sige, på intet tidspunkt med det forløb, jeg har vist jer her, er den jo inde ved selve bugspytkirtlen, som er et organ, der ligger herinde bagved. Sådan lige ved ribbenskanten, ja, lidt inde bagved. Så den har et indre forløb, blandt andet med en gren ind til selve bugspytkirtlen. Men hvis vi skal vende tilbage til meridianforløbet, så har jeg sagt, at den løber op langs skinneben. Så i princippet skinnebensbetændelse på indersiden af benet her vil være noget, hvor man sådan tænker, vi skal i hvert fald lige have tjekket, om MP-meridianen har en del at gøre med det her. Så problemer på selve det forløb, der passer til en given meridian, vil man i hvert fald tjekke op på, om har relation til meridianen. Så udover at der er et meridianforløb, der har relation til, så er det også sådan, at alle meridianer har et antal muskler, der er knyttet til. Og det er der, hvor den muskulære zoneterapi 1 kommer ind, og hvor vi bruger den rigtig meget, men nu pludselig i en helt anden sammenhæng. Det er sådan, at vi har en meget stor rygmuskel heromme, sjovt nok på ryggen, der ligger aller yderst, der hedder latissimus dorsi. Den fylder en meget stor del af mit ryg, går ud og sidder fast her på forsiden af skulderen. Det vil være en muskel, hvor hvis jeg laver kropshævninger, så er det den, jeg bruger. Det vil også være en muskel, når man står og læner sig forover, så vil den nederste del af den vil hjælpe med at holde mig oprejst, så ikke jeg falder forover. En muskel, mange af jer skal kende, når man sidder på kontorstolen og læner sig en lille smule frem, så belaster man den. Det vil være en muskel, som er rigtig god til at give problemer i lænden. Den kan til tider give skulderproblemer, men den er langt bedre til at give lændeproblemer. Typisk vil det være dem, der kommer og siger, at jeg har ondt i ryggen, og det sidder helt inde midt i. Det er ikke i den ene eller den anden side, det sidder helt inde midt i. Det er typisk den, der gør det, og det gør den, fordi den går helt ind til midten. Når man så mærker efter på zonerne for musklen, eller man går op på ryggen og mærker efter, så kan man mærke, at det er den ene, der er mere spændt end den anden. Sådan vil det altid være, men for den, der kommer med det, føles det som inde i midten.
Latissimus dorsi-musklen er knyttet til den her median også. Og det betyder faktisk, at det er en indikation på, hvis latissimus dorsi-musklen er spændt, så er det en indikation på, at den her pågældende median er ude af balance. Hvis vi skal vende tilbage til, nu nævnte jeg tidligere, at jeg ser lidt de her medianer som vandløb, så kan man sige, at vi er ligesom potteplanter. Vi kan ikke lide for meget vand, vi kan heller ikke lide for lidt vand. Vi skal have den rette mængde vand, så har vi det bedst. Og der skal vi se på de her medianer som netop værende vandløb, der nærer os og gavner os. Så for meget vand i et eller andet vandløb, i MP-vandløbet, vil være dårligt for os, lige så vel som for lidt vand i vandløbet. Så balance er hele kodeordet her, og det er det i alle de ting, vi taler om med den kinesiske forståelse af kroppen. Der er balance simpelthen kodeordet. Så den rette mængde energi i medianen er det, vi ønsker. Så en problematik på medianforløbet, eller en anspændt muskel, der er styret af den pågældende median, vil indikere, at der er en ubalance, at der er en upassende mængde, enten for meget vand eller for lidt vand i det her MP-vandløb. Udover det, så er der rigtig mange andre ting, der er knyttet til. MP-medianen kalder man blandt andet herren over fordøjelsen. Så symptomer fra fordøjelsen af, det kunne for eksempel være oppustet mave, det kunne være en sød tand, en overdrevet sød tand. Vi kan alle sammen have en sød tand, når man ikke har spist en hel dag og har været aktiv og i gang. Så har man behov for noget energi, og der vil man naturligt få en sød tand. Men en sød tand, der kalder på en hver eneste dag, det vil være en overdrevet sød tand. Og det giver en indikation af ubalance på den her median. Som sagt, oppustet mave. Man vil tale om det, der hedder løs afføring, altså at man har, når man sådan kan mærke, at nu skal jeg på toilet, har man typisk lidt kort responstid, og det er ikke sådan, det kan give lidt mavekneb og lidt mavesmerter. Det er sådan nogle typiske indikationer for, at den her MP-median er ude af balance. Den har faktisk også med vores spytsekretion at gøre, så hvis man laver alt for meget spyt, eller altid er meget tør i munden, så er det også et ubalancetegn til den her median. Der vil til de her medianer være en følelse tilknyttet. Nu skal jeg lige huske at skrive fordøjelsen på her, og det er, der står fordøjelse der, det er, skal jeg lige huske at sige, meget bredt forståelse af fordøjelsen, fordi som sagt, det har både noget med spyt, og det har noget med den søde smag at gøre, det har noget at gøre med oppustet mave og de her ting. Det er en meget bred forståelse af fordøjelsen, når man taler om MP-medianen. Der er følelser tilknyttet alle medianer. For eksempel er det sådan, at hvis man snakker om MP-median igen, så er det det, der hedder bekymring. Følelsen bekymring er knyttet til MP-medianen, og det skal forstås på den måde, at hvis man går med sådan en grundfølelse af bekymring hele tiden, og ikke helt kan forstå det, fordi jeg har ikke noget at være bekymret over, jamen så vil det kunne være en indikator på, at der er en ubalance på den her mediane. Omvendt, hvis jeg går hvis jeg er et sted i mit liv, hvor der er rigtig meget at bekymre mig om, og jeg bekymrer mig hele tiden, og der er mange ting, der sådan er svære lige nu, så kan man ved at bekymre sig altså have en meget belastet, være mentalt belastet med bekymring i lang tid, vil det kunne være med til at skabe en ubalance på den her median. En anden ting, der har relation til, så vil det være sådan noget som tænkning, sådan noget som studie. Altså rigtig mange, lige nu er vi på en årstid, hvor vi nærmer os en eksamenstid. Der vil være rigtig mange, som læser og bruger rigtig meget tid og er enormt trætte i hjernen. Så det her med læsning og hjernetræthed og sådan nogle ting, det er naturligt, når man, lidt ligesom hvis jeg har været ude og løbe en lang tur, så er jeg træt i benene. Der kan man sige, at hvis jeg har læst rigtig meget over en lang periode og er træt i hjernen, så er det fuldstændig naturligt og fuldstændig almindeligt. Men hvis jeg så ikke har mulighed for at give min hjerne en eller anden form for hjernepause en gang imellem, så den kan restituere, så kan man også ende med, at de her ting kan være med til at give den her, skabe ubalance på den her MP-median. Sådan kan man fortsætte en hel eftermiddag og en dag mere, han har sagt, med at fortælle om forskellige ting, der har relation til den her median. Der er selvfølgelig, skal jeg lige huske at sige, MP og mildt medianen er knyttet tæt sammen med det, vi kalder bugspytkirtlen. Selve milten ligger, en bagved bugspytkirtlen ligger herinde, det var den, jeg refererede til før.
Bugspytkirtel og milt er med kinesisk forståelse faktisk et organ, og det er det, vi har lidt svært ved at forstå, fordi i Vesten der er milten en, der ligger herom, og bugspytkirtlen her. Det er to forskellige separatorganer. Kinesisk set hører de under et. De klassiske sygdomme, hvis man spørger en læge eller en sygeplejerske, der hører til eller læser en sygdomslærebog, jeg har stående herovre, så vil der stå nogle klassiske sygdomme, som har relation til de to organer. Og de sygdomme, det kunne være sukkersyge, det kunne være noget med generelt blodsukkersvingningsproblemer på en eller anden vis. Det kunne være noget med bugspyttet, som er en del af vores fordøjelse. De sygdomme, der kan høre til der, vil også være noget, der indikerer en form for ubalance her. Når man så møder en person med ubalance i noget af det her, og man finder ud af, at der er for lidt eller for meget vand i det her pågældende vandløb, hvad er det så, man skal gøre? Jamen det er det, at hele muskulær zoneterapi 2 går ud på. Der er en plakat herover, hvor man sådan kan se nogle for de fleste sort cirkler, og det kan man sige, det er et billede på den måde, de her pågældende meridianer interagerer med hinanden på. At der er nogle regelsæt, man skal lære, nogle regelsæt, man skal forstå, og når man har det, så har man en måde at kunne arbejde med det her på, sådan så at vi fra en anden vinkel kan arbejde med at få, hvis det var skinnebensbetændelse, få skinnebensbetændelsen til at falde til ro. Hvis det er anspændt muskulatur, hold i lænden, vi kan få det til at lindres. Hvis det er fordøjelsesproblemer, at vi kan gøre, at vi får en stærkere fordøjelse, en mere balanceret fordøjelse. Hvis det er, at vi konstant går med en grundbekymring i kroppen, som er unødvendig, som vi ikke kan se nogen årsag til, jamen at vi så kan hjælpe med at få lagt noget af det her bekymring ned, så man har igen balance, en mere balanceret hverdag, et mere balanceret liv. Så muskulær zoneterapi er, kort sagt, meget, meget anderledes end muskulær 1. Vi bruger bestemt stadigvæk musklerne, men vi bruger det som bekræftelse eller afkræftelse på, om der er balance eller ubalance et pågældende sted. Sådan så, at jeg tjekker de muskler, der hører. Hvis jeg tror, der er en MP-ubalance hos en person, så vil jeg tjekke de muskler, der hører til, for at se, er der anspændthed i dem, er der ubalance i de her muskler. Er der det, så kan jeg bruge det som en bekræftelse eller en afkræftelse på det. Så muskulær zoneterapi 2 er den kinesiske forståelse af kroppen, ført sammen med zoneterapi og ført sammen med muskler og muskelforståelse. Hvis du vil vide mere, så sig endelig til.